Kasper, hvornår startede du med at spille trommer? Hvornår jeg startede? Ja. Altså, jeg har spillet trommer, så længe jeg kan mindes. Okay. For jeg begyndte, da jeg var 3 år, begyndte at samle. I gamle dage, der havde man kaffedåser. Så jeg samlede kaffedåser, og så havde jeg nogle strikkepinde, jeg havde nålet fra min mor. Og så gav jeg den gas med noget, og spillede med på nogle gasolinplader og sådan noget. Så jeg har været bidt af det, helt fra starten. Ja. Hvornår vidste du, at det ikke sådan bare skulle være sådan en hobby, ligesom jeg har det som min hobby, og spiller sådan? Men jeg vidste helt fra starten, at og det svigtede aldrig. Jeg ville ikke være politimand i en periode eller noget. Jeg ville bare være trommeslager. Hele vejen igennem, og det stoppede aldrig. Og det er ikke stoppet. Altså, jeg har prøvet på at få det stoppet, men det er ikke rigtig lykkedes endnu. Og dig, hvornår startede du med at spille? Jeg startede, da var 10, der startede jeg en ungdomsklub. Ja. Hvor jeg havde sådan en hjælper på. Han var til musik, der havde. Ja. Og så spurgte jeg ham, om jeg ikke måtte komme ind og se, hvad han lavede. Ja. Så jeg de der trommer der, og så tænkte jeg, det der, det ser da fedt ud. Ja, det var lige godt satans, tænkte du. Det kan jeg da godt finde ud af, det der. Ja. Og så efterhånden, så kom jeg jo så derned nogle flere gange, og så lærte han mig lidt, og så efterhånden, det fangede det meget godt. Mm. Du svinger også godt, og du har et godt beat. Jeg synes, det var rigtig sjovt, og så... Du har jo et eller andet med din bevægelse og sådan noget, ikke? Jo. Har det været et problem i forhold til at spille trommer? Det har jeg da helt sikkert. Det har irriteret mig meget, fordi at jeg har været på efterskolen og sådan, ikke? Mm-hmm. Og der kunne jeg jo godt spille trommer, fordi det havde jeg jo fra den gang i ungdomsklub. Og der sad jeg der og spillede for de her nye elever. Hvor vi var startet alle sammen samtidig, ikke? Jo. Og så var vi sådan en gruppe på en 2-3-4 drenge. Ja. Han gør sådan, og jeg var en eneste af to, det der trommer. Ja. Det tidspunkt. Og de der 3 andre snæste, de har overhældet mig 5 gange nu. Nå. Ja, nu er det dem, der sidder og laver mig noget. Nå, okay. Og det er jo så, tror jeg, at det er overbevist om, at det er på grund af mit handicap. Tror jeg det? Er, det er fordi, de overhældet mig. De har jo ikke de der spasticiteter. Nej. De lærer tingene hurtigere. Det kommer jo også an på, hvad der er for nogle ting, man skal lære. Ja, men det her, det var jo helt fra bunden af, ikke? Jamen, altså, du kan jo godt spille et godt beat. Ja, det. Altså, jeg har levet af at spille trommer i 20 år, ikke? Ja. Og altså, jeg kan spille noget, der går over stok og sten og buller, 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 buller. Men det har jeg aldrig nogensinde fået penge for. Altså, jeg har fået penge for at gøre det, vi kalder at passe bigs. Ja. Fordi hvis du spiller med Michael Falk eller med et eller andet, så er der jo ikke brug for, at man kan spille en trommesolo. Altså, der er jo brug for, at man kan bagge en sanger. Og det er jo ikke noget, der kræver de store sådan, fysiske udfoldelse. Det kræver mere, at man er musikalsk, og man er god smag og sådan noget. Ja. Og der spiller du et godt beat. Det, der vil betyde noget for mig, det er det der med, at man kan komme ud og sige, hey, jeg kan også godt spille trommer, selvom jeg har nogle bevægelsesproblemer. Men det kan du da også godt. Og komme ud og imponere folk, ja. Så man ikke bare tror, at det er i gåse og en normal menneske, at hun kommer ind og bliver kendt for det. Det der med, at man har sværere ved nogle ting, fordi at kroppen og bevægelserne måske ikke lige fungerer optimalt, eller normalt, ja. Eller hvad man kalder det.
der vil jeg jo gerne sige, at jeg startede jo med at sidde i timer, 7 timer om dagen, og prøve at finde ud af, hvordan man spiller alle de her utroler og umuler, som vi kalder dem, ikke? Jo. Over det hele, og 2 stortrommer og alt muligt, ikke? Jo. Men det, jeg fandt ud af, var, at jeg ville jo også gerne leve af at spille, og gøre det til min karriere. Og der gik der ikke lang tid før, jeg fandt ud af, at der kunne jeg ikke bruge alle de der umuler og utroler til noget som helst. Fordi når man spiller på en eller anden Skanderborg Festival med Michael Falk, eller hvem man spiller med, så er der først og fremmest brug for, at man ikke kan lægge et godt, solidt groove og beat, som de andre, de kan spille omkring. Så det, jeg har spillet, altså 99% af min karriere, det har været det, vi kalder bord og stol trommer, og det er simpelthen bord, stol, bord, stol, bord, bord, stol. Jeg kan 3 tricks eller sådan noget, og det er dem, jeg bruger, når jeg skal lave tromsolo, så det er det samme hver gang, der er ikke sket en skid. Men til gengæld, så er det en videnskab, som jeg stadigvæk bruger kræfter på at prøve at blive bedre til. Og det der med at spille smagfuldt, og især at spille langsomt. Ja. Det er uhyggeligt svært, og meget sværere, end folk tror, at sidde og spille et roligt, med ro på. Man skal have ro i kroppen og i sjælen, når man spiller det. Og så også vigtigt, når man så laver et fil, og man lige skal rundt på tammerne. Det er også noget, man skal øve sig på. Og så komme tilbage lige præcis på 1. Det er svært. Uden at den skrider fra en. Og det lærer jeg mærke til, David Jamme, at den skal du bruge lidt mere tid på. Fordi så vil du gerne lige lave en runde der. Og så kommer du forkert ind igen. Ikke? Jo. Og det er meget vigtigt at øve sig på. Ja. Jeg har sådan lidt... Jeg har et eller andet sted, så har jeg nået mit delmål. Ja. I det øjeblik, jeg er det selv mig ned med vinden som helst. Nu siger jeg et eller andet sted. Det kan være til en juleafslutning, hvor man skal lave nogle julenummer eller et eller andet. Hvor man bare skal sætte sig ned og så øve 3-4 gange sammen med de musikere, som man nu skal spille med til den aften. Og så tager man det. Når jeg kan det, så har jeg nået mit indre mål. Ja.